skildpaddeporno. Det kan man altså ikke. Jeg tror, det lykkes nu, det kan jeg høre på ham. Ej, hvad han håber. Nu går hun da heller ikke mere. Du må jo snart filme et helt minut. Ja, det er det resten af dagen, og nu er det lykkedes. Nu går hun, men han følger med. Ja. Sjovt siger sådan lige en fugl.